Assalamu alaikum, jeg hedder Sebastian, jeg er kristen, og jeg elsker muslimer. I dag er der demonstration i Vollsmose, og I kan høre, at de ringer med kirkeklokkerne fra deres højttalere, og det er fordi, de demonstrerer imod, at man ikke vil ringe med kirkeklokkerne i Vollsmose Kirke af hensyn til de muslimske naboer. Men jeg tror ikke, de er klar over, at man faktisk ringer med kirkeklokkerne her i Vollsmose Kirke. For bare en time siden, der ringede de til gudstjeneste, men der var de ikke kommet endnu. Jeg kunne godt tænke mig lige at spørge lidt ind til, hvorfor de er her, og hvad deres formål egentlig er. Så kom med en gang. Hej. Er der en, jeg kan få lov til at stille nogle spørgsmål? Hvem er det? Kom her. Hej. Er du Dian? Ja. Ja, må jeg få lov til at stille dig nogle spørgsmål? Ja, jeg har en YouTube-kanal, hvor jeg laver videoer om forholdet mellem muslimer og kristne. Ja. Og så tænkte jeg, at jeg lige vil høre jer lidt i dag, hvad I laver her, og hvad jeres formål er med at være her i dag. Okay. Ja. Jamen altså, vi er jo fordi, at vi synes, vi skal have noget mere kirkeklokkespil i Danmark. Danmark er et kristent land, og vi mener, at islam er ved at overtage i en grad, hvor at, vi kan kontrollere det. Ja. Så derfor har vi valgt at tage her til Vollsmose i dag. Men jeg var her for en time siden, og der ringede kirkeklokkerne. Ja, det var faktisk lidt sjovt, du siger det, fordi det sagde betjenten også til os. Det er sjovt, de ringede 2 gange i dag. Så man kan jo sige, at vores demonstration har allerede haft en virkning. Allerede inden vi kom. Det var fantastisk, ikke? Men altså, det har jo faktisk haft en virkning de sidste 50 år så, fordi at kirkeklokkerne, de ringer hver søndag. Kender du selv forskellen på det at kime og ringe med klokkerne? Ja, det gør jeg. Ja, det er jo... Det der, det er jo et spil, eller det der, det er jo bare almindelige kirkeklokker, der ringer, og når man kimer, så er det jo et klokkespil, ikke? Ja. Altså kimer, det er, hvor de ringer sådan rigtig hurtigt, ding, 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 og det gør man sådan i en halv til en hel time til de særlige højtider. Og den her kirke har faktisk ikke udstyret til at kunne gøre det. Det vil sige, at hvis de skal kunne lave det der med at kime med klokkerne, så skal de købe ekstra udstyr. Men I er meget kristne, så siden I tænker, at vi skal kæmpe for kristne værdier. Nej, jeg er faktisk egentlig ikke specielt kristne. Jeg er egentlig asetroende. Og hvad håber I så, der kommer ud af den her demonstration i dag? Nu står I med et banner her, der står Fuck Islam. Okay. Og det undrer mig lidt også, når I kæmper sådan for danske værdier, at I så skriver 2 udenlandske ord. Altså fuck, det er jo engelsk, og islam, det er det arabiske ord. Der er ikke ret mange, der kan forstå det, hvis der er, vi ikke skriver fuck islam, vel? Men hvad tror I så, der bliver mindre islam af, at I står her i dag? Det er jo da mit håb, men hvis jeg skal være 100% ærlig, så tror jeg det ikke, nej. Der er ikke nogen, der kan skænde om ham der, det er et godt menneske, og det der, det er islamisten. Hvordan skal vi kunne skænde det? Ja. Så derfor så er vi sgu bare nødt til at trække en streg i sanden og så sige, det holder ikke det her. Altså, og det skaber også en masse splid i samfundet, at vi har de her grupperinger og opdelinger. Altså jeg tænker, noget af det, jeg gør i mit arbejde, det er, at jeg snakker med mennesker, og på den måde så finder jeg ud af, hvad er det for nogle mennesker. Og jeg har fundet ud af, at jeg har et slogan på mit arbejde, og jeg tror, det er lidt anderledes end jeres, fordi jeg ved ikke, hvad er jeres slogan? Er det fuck islam, eller? Ja. Mit slogan, det er faktisk, vi er kristne, og vi elsker muslimer. Ja. Og jeg oplever faktisk, at når jeg er i Mellemøsten, og jeg fortæller om mit arbejde, og jeg også fortæller om kristendommen til muslimer, så har jeg mødt nogen, som har sagt, før der havde jeg Danmark, men på grund af dig, så elsker jeg Danmark. Okay. Så jeg oplever faktisk den kærlighed, jeg viser mennesker, ubetinget kærlighed, den kærlighed, som Gud har vist mig, at når jeg viser andre mennesker den, så bliver deres hjerter forvandlet, og de åbner sig både for kristendommen og for Danmark. Og jeg oplever det utrolig effektivt faktisk, bare at elske mennesker og vise ubetinget, fordomsfri kærlighed. Vi ønsker ikke islam i Danmark! Så der er forskellige måder, man kan kæmpe kampen på for at vinde mennesker til kristendom og til Danmark. Og jeres redskab, det er så at råbe fuck islam efter tilfældige på gaden her? Det jeg kan fortælle dig, det er, at du ved ikke nok om islam. Islam er bygget sådan her op, at det indsmiger sig indtil det er stærkt nok til at henrette. Men virker det I har gang i? Jeg er ikke så naiv, at jeg tror, vi får islam smidt ud, men vi forsøger at gøre noget. Og så skal vi gerne have flere med, og det er svært, men det prøver vi. Men hvordan bliver islam smidt ud af, at de står og råber fuck islam her i Vollsmose? Det gør det, hvis der er et flertal af danskere og politikere, der en dag beslutter sig for, at nu skal islam ud af sikkerhedsmæssige årsager. Det er sikkerhedspolitik, det er ikke retspolitik, vi taler om. Men bidrager det her til sikkerhed og fred i samfundet? Ja, alt det, der er forsøgt i 4-5 årtier, det hjælper i hvert fald ikke noget. Nej.
Så er vi nødt til at gå hårdere til den. Rasmus Paludan, er han på jeres hold, eller hvordan er det? Det er han ikke. Ikke på mit hold i hvert fald. Det er han ikke. Altså, I kan ikke lide Rasmus Paludan? Altså, vi er alle sammen udspringer af stramkurs. Alle os, der står her. Jeg specielt har ikke noget imod ham, men det er nogle af de andre, der har. Det er lidt forskelligt. Jeg kan sige det meget kort. Vi er enige i Rasmus' politik, men vi er ikke enige i hans adfærd og opførsel. Okay, hvad er der galt med hans adfærd? Altså, nu er det jo ikke, fordi nu demoen skal jo ikke dreje hen på Rasmus, men det korte og lange, det er, at for mit vedkommende kan jeg ikke stå med en mand, der snyder medlemmerne økonomisk, og jeg kan ikke stå med en mand, der pervers sexchatter med børn og opfordrer dem til at sig selvmord. Der går min grænse. Hvis andre så godt kan bakke op om det, fred være med det, jeg kan bare ikke. Ja. Men vi er enige politisk, det er jo det, der er så sørgeligt. Vi er bare ikke enige i hans adfærd og opførsel. Ja. Den er lige så dårlig som muslimernes. Altså, jeg flyttede fra Vestjylland til Vollsmose her for 9 år siden, og jeg flyttede hertil, fordi jeg havde hørt om de problemer, der var i Vollsmose. Og så tænkte jeg, måske kunne jeg som troende kristen være med til at gøre en positiv forskel i området. Så en af de ting, jeg har gjort, det er, at jeg har inviteret kriminelle fra området ind i min lejlighed og lavet en klub, hvor jeg prøvede at hjælpe dem og tale fornuft ind i dem og vise dem kærlighed og omsorg og opdrage dem, skælde dem ud og tage dem med og prøve at aktivere dem i forskellige ting. Og det er ikke lykkedes. Det er ikke lykkedes 100%, nej. Men der er nogle af dem, der er blevet fornuftige mennesker i dag. Jeg vil nemlig rigtig gerne have, at du vender dig om og snakker lidt med Musse. Ja, hej, Musse. Hallo, så er Sebastian. Er han Big? Jo. Jeg har set dig lidt på Facebook og sådan noget. Nå, okay. Jeg kender også nogle af de mennesker, du omgås med også. Okay, fedt. Så du ved godt, at jeg kan arabisk og sådan noget, ja? Jeg ved, du kan arabisk, ja. Og jeg ved, du elsker muslimer, som du siger. Ja, lige præcis. Ja. Nå, men fedt. Jeg har bare lige fordi så ved du, at jeg laver videoer om mødet mellem muslimer og kristne, yes. Og jeg bor selv her i Birkeparken her i Vollsmose og flyttede hertil for 9 år siden for at være med til at gøre en forskel. Ja. Og det har ikke haft så stor en forskel. Det har ikke gjort så stor en forskel, som jeg havde håbet på. Det indrømmer jeg gerne. Men jeg har set menneskers liv blive forvandlet af den kærlighed, som jeg tror Gud har mødt mig med i kristendommen, altså en ubetinget kærlighed. Og jeg har set mennesker, bandemedlemmer og så videre, som bliver mødt af den samme ubetingede kærlighed, som får lyst til at leve et nyt liv, fordi at de bliver mødt fordomsfrit og ubetinget. Og når jeg snakker med nogle af dine venner her, så kan jeg høre, at mange af problemerne, er vi faktisk enige om, findes. Altså, jeg er ikke naiv og siger, at alting bare er godt. Der er rigtig mange problemer, men jeg tror, at det er, løsningen og metoden for at ændre problemerne, som vi måske er enige om, eller uenige om. Hvad tænker du er løsningen? Fordi at jeg kunne jo ikke finde på at stille mig op med sådan et skilt, hvor der står fuck islam. Altså jeg står jo med, at vi er kristne, og vi elsker muslimer, og har oplevet, at det virker faktisk. Oplever I, at det virker, det her fuck islam, eller hvad tænker du? Ja, både og. Altså man kan sige, uanset om man skriver fuck islam, eller nej til islam, eller stop islam, eller hvad man skriver. Altså bare det her, man siger stop, sådan klart og tydeligt. Det i sig selv, det synes jeg er vigtigt. Jeg er jo selv tidligere muslim, ikke? Altså frafalden. Jeg er jo selv med ude og sige de her ting, og det vækker jo en kritisk sans hos folk derude. De siger, det kan ikke passe, at profeten, var han virkelig sammen med en 6-årig pige? Altså, er det rigtigt? Du ved, så går man ind og undersøger det. Selvfølgelig kan man godt blive vred, og man kan blive ked af det osv., men man går ind og undersøger det, når man begynder at blive konfronteret med det hele tiden. Ikke? Og når man så begynder at gå ind og undersøge det, så ændrer man det, og det skal komme indfra, altså forandringen skal jo komme indfra. Så der er nogle muslimer, som får lyst til Danmark og danske værdier af jeres demonstrationer? På sigt, ja, det tror jeg på. På sigt, det gør det. Men det er ikke noget, der virker nu, eller hvad? Det første, jo, altså for mig har det også virket. Altså, jeg er jo også blevet mødt med den her direkte konfrontation, hvor jeg tænkte, det er sgu da bare en racist, der siger sådan og sådan, ikke? Og så flere år senere, så tænkte jeg, hold kæft, han har sgu da ret, eller hun har sgu da egentlig ret, hvad hun sagde, ikke? Fordi jeg selv begyndte at studere tingene, ikke? Ja. Så det har en effekt. Altså for mig så er en af de vigtigste danske værdier, det er tillid. Danmark har scoret mega højt på tillid, sådan på verdensplan. Og jeg synes bare, når at man står med sådan en demonstration, hvor der står fuck islam, jeg synes jo ikke, at det er noget, der sådan... jeg synes jo ikke, det er en dansk værdi, der ligesom... Det er jo ikke noget, der styrker tilliden, at man står på den måde, tænker jeg. Altså nu snakker jeg jo med, at I virker som nogle enormt flinke mennesker, og så kommer man jo ind bag ved skiltet, og man kan næsten ikke se jer for skiltet jo, bogstaveligt talt. Men når man snakker med jer personligt, så er I jo flinke og rare mennesker. Kunne man ikke finde en metode, der på en eller anden måde også byggede op om danske værdier ved at vise tillid, mens at man kommer ud med sit budskab? Du må altså ikke parkere midt på vejen. Nu skal du flytte den bil og fuck islam. Det kunne man sikkert godt i en eller anden forstand, men jeg tror ikke på, at det holder, fordi når du siger tillid, fordi du har fuldstændig ret. Danmark er jo et tillidssamfund, det er bygget op på, at vi har tillid til hinanden, og når man så kombinerer det med, hvad islam er, så fremstår tillid som en svaghed. Det er også derfor, at når du møder en med den tilgang, som du har, så ved jeg, fordi jeg også kender nogen, ikke?
Jeg ved, at de vil se dig som naiv, de vil se dig som en, der er nem at manipulere, eller en, der er nem at snyde, eller løbe om hjørner med osv., fordi... Men så er det dem, der bliver snydt jo. Jamen, vi er enige om, at den tilgang og den tillid, det er den, der er vigtig at holde fast i. Ja. Jeg tør næsten vædde med, at langt de fleste muslimer herude, de har ikke noget imod, at det ringer. Jeg leder et kirkefællesskab herovre, der kommer også muslimer faktisk i vores kirke, og jeg er altid meget tydelig omkring, jeg er kristen, og så har folk tillid til mig, og jeg oplever aldrig mistænksomhed fra muslimer. Det, jeg oplever mest, det er faktisk, der er mange danskere, der er bange for religion, og bange for at spørge, hvad er du for en, og kristen, og frikirke, og sådan noget. Hvad er det for noget? Og jeg oplever faktisk, den her afkristning, vi har i Danmark, det kommer mere fra religionsforskrækkede danskere, end at det er et hensyn til islam. Så du tager afstand fra sex med små piger og æresdrab ja, selvfølgelig. Og halalslagtning og... Ja. Hvordan kan du så bakke op? Er det ikke et mærkeligt spørgsmål egentlig? Ja, hvis du tager afstand fra alt det der, men du siger alligevel, at du bakker muslimerne op. Ja. Jo, fordi jeg respekterer og elsker alle mennesker. Jeg tror på, at alle mennesker er ligeværdige. Vi har alle sammen stor værdi. Det har vi fra fødslen af, uanset hvad vi tror på. Så hvis jeg mig og Bjarne der starter en religion i morgen, der hedder, at alle hunde skal slås ihjel for dag til dag, så bakker du også op om det, fordi det er en religion? Nej, jeg bakker ikke op om religionen. Jeg bakker op om, men jeg vil stadigvæk respektere jer. Jeg synes jo også, det at de står med et fuck islam-skilt her, det synes jeg jo egentlig er totalt latterligt, men jeg synes jo, I er nogle gode mennesker alligevel. Altså, jeg respekterer jer som mennesker, og jeg har stor respekt for jer. Jeg respekterer også dig som menneske, det er slet ikke der, vi er. Hvis du ser mine videoer, prøv at gå ind på Facebook, YouTube og se mine videoer. Al-Bishara. Ja, jeg har nogle stykker her. Så det jeg gør, det er jo faktisk, at jeg både viser kærlighed, men jeg tør også tage de kritiske spørgsmål. Jeg forholder mig også til forfølgelse af kristne i muslimske lande og forskellige andre ting. Så jeg er ikke berøringsangst, men jeg viser kærlighed og taler sandhed. Og det tror jeg faktisk er det, der er brug for. Man burde hjælpe noget mere i nærområderne, i stedet for, at de først skal helt herop og så have det rigtig, rigtig godt, og så sendes hjem igen. Nå, så du synes også, at vi skal hjælpe i nærområderne? Ja, vi skal hjælpe i nærområderne. Alt det der pladerhumanisme, der med, at vi skal tage kvoteflytninger og ting og sager, det er pladerhumanisme, intet andet. Ja. Altså, vi kan jo hjælpe op imod 600-800 mennesker. Ja. Altså 200 familier, som det samme som en kvoteflytning koster. Det er jo fuldstændig forrygt, at vi ikke hjælper i de nærområder. Helt 100%. Jamen, helt enig. Vi skal hjælpe der, hvor vi kan. Og derfor synes jeg også, det er et problem faktisk, at vi har sænket vores ulandsbistand, fordi vi burde jo gøre mere i nærområderne, præcis som du siger. Nej, en ting vi burde gøre, vi burde stoppe befolkningseksplosionen, for det er den, der skaber alle problemerne. Hvordan tror du, det vil se ud, når vi bliver 10, 12, 14, 20 milliarder mennesker? Så vil presset på Europa blive enormt, så vi skal stå sådan her med automatvåben for at holde dem væk. Det er et problem, men det er der ingen politikere, der taler om. Eller hvis vi hjælper i nærområderne, som du foreslår, så behøver vi ikke stå med automatvåben for at skræmme folk væk. Så får de jo måske mere lyst til at blive der, hvor de er. Det vil i hvert fald være mit endelige mål, jo. Det var at få folk til at blive, hvor de er. Ja, jamen held og lykke. Det var fedt, du lige kom over og hørte, hvad det handler om. Ja, selvfølgelig. Ja, ha' det godt. Jeg håber måske, at det her det kan sætte nogle tanker i gang, også hos dem, med hvad for nogle metoder vi bruger. Hvad er det for nogle metoder, der egentlig kan gøre en forskel og ændre mennesker? Er det et hårdt budskab, fuck islam, eller er det, vi er kristne, vi elsker muslimer? Ja, jeg tror på det sidste. Lad os prøve at snakke med nogle af de andre også. Jamen jeg har jo, fordi jeg har arrangeret den her fredsring, så vi har jo sagt, at vi vil sikre, at de ikke forstyrrer gudstjenesten. Vi repræsenterer rigtig mange forskellige nationaliteter og forskellige former for religion. Jeg kommer også selv fra Racismefri By, så en del af organiseringen ligger fra Racismefri By, hvor vi er vant til at lave politiske demonstrationer. Så det er sådan meget blandet med hensyn til baggrund, men det fælles er, at det er en fredsring. Altså vi står her for fredens skyld, for mangfoldighedens skyld. Det er stolthed, det der, var? Nej, det er ikke noget med os at gøre. Fucking bumser, man! Måske efter den anden bliver bygget i Danmark. Han begynder at ruste, den lille luder, man! Fuck panser, ghetto, bederum, og jeg har lidt på fornemmelsen, at grunden til, at de holder sådan nogle demonstrationer her med fuck islam, det er jo fordi, de gerne vil have sådan nogle reaktioner der. Det er det, de vil jo. Ja. Det er det, det handler om. Det handler ikke om andet. Hvad laver du her i dag? Jamen, jeg er bare en tur med min datter og faktisk se, hvad det er for en demonstration, der bliver afholdt. Og det var mere faktisk som funktion, hvis der kom nogle unge, og så de siger til dem, skal vi ikke lige kigge den anden vej. Ja. Fordi vi skal ikke tilskynde det her, den had, der findes her. Ja. Så det er også det, der handler om, fordi der vil jo kun, altså man prøver jo simpelthen på, og man skal ytre sig demokratisk, men man skal simpelthen ikke at sørge for at tilskynde til had.
Altså, jeg plejer bare at sige, gå med fred, gå med Gud. Resten skal nok forgå i sig selv. Ja. Tak for det. Selv tak, Sebastian. Det var godt at se dig. Godt at se dig. Jeg siger hej til Sebastian. Kan du godt huske mig? Det er godt. Kan du give mig high five? Ja, vi skal videre. Ja, det var det fra demonstrationen her i Vollsmose i dag. Tak fordi du så med, og husk at følge Albie Charter på YouTube og Facebook for mange flere videoer med emnet Vi er kristne, og vi elsker muslimer. Det er kærligheden og det fordomsfrie møde med mennesker, som virkelig gør en forskel. Så del og følg. Tak fordi du så med. Hej hej.